primært diskuterede på workshoppen, det var, hvordan man kan sikre kapital til de her investeringer i Power to X og sektorkobling. Det vi typisk ser i markedet, det er, at der er en generel konsensus om, at man ønsker at investere grønt. Men når man kigger på risikoprofilen i de her projekter, så hænger det typisk ikke sammen med det, man er vant til, for eksempel for institutionelle investorer. Lige nu ser vi desværre, at for eksempel Power to X brændstoffer er dyrere end det sorte alternativ. For at få det ned på et niveau, så har man behov for at skalere projekterne. Skaleringen kræver desværre, at der kommer investering. Derfor diskuterede vi rigtig meget, hvordan man ligesom kunne sikre de her produkter på kort sigt. Og det vil for eksempel være at indgå fastpris offtake-aftaler på output-produktet, således man vidste, at man har et fast kapitalindtægt. Det diskussionen ligesom frembragte, det var, at det skabte en konsensus om de problemstillinger, man ligesom står overfor. Og at man ved at kigge på ligesom at skabe joint ventures, rent faktisk måske vil kunne opnå et afkast, der er tilstrækkeligt for de investorer, der kigger ind i det. Og det er netop det, der berettiger GreenLab, kan man sige, fordi vi netop forsøger at facilitere diskussionerne og finde løsningerne i samarbejde med vores partnere, i stedet for ligesom at fastholde det traditionelle blik på siloer.